Nej, sygt! Ej, hvor køb kage til mig! Hvor er det god stik? Ej, det ser du godt. Først når alle er her, ikke? Okay. Åh, oh, Tina, det der er mælken til kaffen. Hvad laver Tina, den der? Vi skal bruge den der mælk til kaffen. Hvad? Du kan sgu da ikke bare... Hvad? Ej, undskyld. Ej, altså... Undskyld! Okay, rolig nu, ikke? Ja. Altså, I ser Tina, og I tænker, hvorfor drikker hun mælken? Ja. Hvorfor drikker hun mælken? Det er, hvad I tænker. Ja, det er det. Kan I helt bestemt sige, at det var mælk, hun drak? Og ikke en eller anden form for hvid væske? Uso, for eksempel. Uso? Ja, det er også vidt. Så du drikker uso, ja. Eller en vaniljesmoothie. Eller sæbevand. Ikke? Godt. I så, Tina, der muligvis drak hende. Hvad I ikke tænkte på, det er, at vi skal takke Tina Gylling Mortensen for alle hendes tusind mange år på de danske teatrescener. Hun har knoklet og bevist, at skuespillerinder kan spille alt. Tak. Ja. Altså, havde det ikke været for Tina, så havde vi ikke stået her i dag og fået lov til at spille dyr og fortælle grumme, gyselige historier om krig og voldtægt og hævn. Og havde det ikke været for Tina, så havde det ikke været her i dag. Så tænk på, det er for vores skyld, at hun spiser og drikker. Mm. Tillykke på fødselsdagen, Sif. Tak. Har du fødselsdag? Nå. Vil du have kaffe? Sort? Vil du have... Sif, jeg hedder Sif. Ja. Okay. Vil du have kaffe? Tina skyld, vi er her i dag. Nå, du spiser bare, det er fint. Bare spis videre, Tina. Vi tager en kaffe.